Hej og velkommen til 20. afsnit i serien Photoshop for begyndere. I det her afsnit skal vi se, hvordan vi kommer fra et landskabsbillede som det her til et færdigt billede som det her. De tre kommende afsnit de kommer til at adskille sig fra tidligere afsnit ved, at vi arbejder med sådan et helt projekt. I de tidligere afsnit der har vi koncentreret os om få værktøjer ad gangen, mens at de her tre kommende afsnit, inklusive dette her, der vil vi tage et billede og så bruge adskillige af de forskellige værktøjer, som vi har gennemgået, netop for at komme frem til det her fuldendte resultat. I det her afsnit kommer vi blandt andet til at arbejde med crop, altså beskæringsværktøjet, og vi kommer til at rette billedet op, så det får en lige horisontlinje. Vi skal arbejde en del med kontraster ved at bruge levelsværktøjet kombineret med masker. Så skal vi justere farver ved brug af Hue, Saturation og Vibrance. Og så til sidst vil vi lave den her vignette, altså sådan en lidt mørk kant eller ramme rundt om billedet, ved brug af Lens Correction værktøjet og Gradient værktøjet. Så lad os bare komme i gang. Det allerførste vi gør, det er at lave en kopi af vores baggrundslag. Jeg klikker på laget og trykker på Ctrl J. Og så har jeg vores baggrund her. Det næste jeg gør, det er at beskære billedet og også at rette billedet op, så vores horisontlinje er lige. Så jeg går herind i vores crop tool. Og lad os starte med at rette horisonten op. Her har vi vatterpasset heroppe, vores straighten tool, så jeg klikker på det. Og så starter jeg et sted her ude i vores horisont og trækker til den anden ende af billedet. Og så kan du se, at billedet lige bliver rettet en lille smule op. Og hvis jeg accepterer det, så trykker jeg Enter. Sådan her. Og hvis jeg er interesseret i at beskære billedet en lille smule, jeg kan af en eller anden grund kan jeg ikke lide den her lille kant herude. Så jeg beskærer lige vores billede. Sådan her. Og trykker Enter igen. Sådan her. Og det er vigtigt, når vi arbejder med et billede som det her, som skal indeholde adskillige lag, og have styr på, hvad man har i de forskellige lag. Så det her lag kalder jeg lige for crop. Så når man engang ender op med 20 lag, så ved man præcis, hvad det er, man har gjort i de enkelte lag. Det næste jeg vil, det er at få lidt flere detaljer her i skyerne. De er næsten helt udvasket eller helt hvide, og jeg vil gerne have lidt mere dramatik i billedet ved at give de her skyer lidt mere kontrast og bringe de her highlights, altså de meget lyse nuancer, lidt ned. Så det gør jeg ved at gå ned og lave et nyt layer. Og her vælger jeg Levels. Og ved at trække den mørke slider her lidt opad, så gør jeg generelt billedet mørkere. Men jeg er interesseret især i de lyse farver her. Og der skal jeg nok have fat i den her midtone slider og trække den også lidt opad. Så nu sker der virkelig noget. Her har vi altså fået en hel masse dramatik i himlen. Og lad os bare trække den godt op sådan der, og jeg kan se hvad der sker, hvis jeg trækker den her highlight slider ned, så bliver himlen altså igen lys og mister nogle af de detaljer, så den skal bare være helt oppe i toppen. Og det er godt lige at lege lidt rundt med det her, og se hvad det er for en effekt man får frem. Og hvis du er tilfreds med det, så kan du lige se, hvordan vores billede ser ud oprindeligt, sådan her versus sådan her. Selvfølgelig vil vi ikke have, at resten af billedet, altså stenene hernede, det bliver påvirket på samme måde som himlen heroppe. Så vi skal have fat i vores layermask her. Og så vil vi lave en gradient, altså en overgang mellem den her effekt til resten af billedet. Så vi går ind i vores gradientværktøj, og så trækker vi en gradient gennem billedet. Og vi maler med sort ovenpå en hvid maske, og derved fjerner vi den her effekt fra stenene. Jeg trækker gradienten opad. Sådan her. Jeg kan også trække den lidt længere opad. Så har vi en lidt mere glidende overgang. Og herover her kan jeg se vores gradient mellem vores effekt og vores maske. Og hvis jeg vil være sikker på, at vores effekt den ikke påvirker vores hav hernede, så kunne jeg jo i stedet for gradienten faktisk gå op og vælge Brush Tool. Og her kan jeg vælge en lav hardness på 0%, og størrelsen vores brush tool er egentlig fint nok. Og jeg vælger en sort pensel, det har jeg allerede valgt. Og så maler jeg over hernede ved stenene, så er jeg sikker på. Se, her kan du se, at havet bliver faktisk lidt lysere.
Og jeg vil netop gerne have, at havet ikke bliver påvirket af den her effekt, som vi har givet himlen. Jeg kunne nøjes med at bruge vores penselværktøj alene, men kombinationen af gradientværktøjet og penselværktøjet, det gør, at vi har den her bløde overgang fra effekten i himlen til horisonten herude, og så maler vi over med penslen for at være helt sikker på, at effekten ikke tager fat i den nederste del af billedet. Det næste jeg vil gøre, det er egentlig det modsatte. Nu vil jeg få lidt flere detaljer frem hernede i stenene og i havet. Så jeg gør egentlig bare det samme, som jeg gjorde med himlen. Går ind og laver et nyt layer med vores levelsværktøj. Og nu er jeg så interesseret i at få noget mere lys frem hernede. Så jeg trækker lige vores highlights lidt nedad. Og du kan se, der kommer med det samme lidt mere detaljer i stenene. Og du skal ikke være bange for, hvad der sker med himlen her. Det går vi jo bare ind og fravælger i vores layermaske senere, når vi er tilfredse med resultatet hernede. Så lad os se, hvad vi kan gøre ved det hernede. Vores midtone kan vi trække lidt op for at give lidt kontrast, eller vi kan trække den nedad for at gøre den lidt lysere. Og vores mørke slider, den kan vi i hvert fald trække op og give en lille smule mere kontrast til stenene, hvis det er det, vi vil. Og man skal igen lege lidt rundt for at se, hvad det er for en effekt, man egentlig får frem. Vi vil heller ikke have havet herude til at blive alt for lyst, fordi så mister det også en smule af sine detaljer. Jeg tror måske, at det her kunne se meget godt ud. Jeg ser lige, hvordan det ser ud før. Altså her er stenene meget, meget mørke. Her er de blevet noget lysere. Jeg giver den lige lidt mere lys, det kan jeg godt lide. Sådan her. Det må være det. Og igen, så går jeg ned i vores layermask. Og så tager jeg fat i gradientværktøjet og har en sort farve. Og nu skal vi altså male en sort gradient oven på en hvid maske for at eliminere den her effekt. Så jeg tegner ned her ovenfra og ned mod vandet. Og så har jeg altså min mørke himmel tilbage igen. Og for at være helt sikker på, at vi ikke kommer til at påvirke himlen herop, så vælger jeg vores brush tool. Og jeg tager lige en rigelig stor pensel. Og så maler jeg lige over herop i himlen. Jeg kører ikke helt ned til vandoverfladen, fordi jeg er egentlig tilfreds med, at gradientværktøjet har givet sådan en glidende overgang herude ved horisonten. Så jeg nøjes bare med at male over det allerøverste af himlen her, hvor jeg oprindeligt vil have detaljerne frem. Hvis jeg vil se, hvordan vores oprindelige billede så ud, så går jeg herned, holder cursoren over øjet, trykker alt ned og klikker på øjet. Og så kan jeg så se, at jeg er gået fra det her billede og til det her. Og effekten af det sidste lag, som jeg lige har lavet, den ser sådan her ud. Og nu var jeg jo hurtigt til at sige i starten af videoen, at vi skal huske at navngive vores lag, så vi kan huske, hvad det er, vi har gjort. Så jeg starter lige med at kalde det her lag for levels himmel. Det var så her, jeg lavede kontrasten. Og det her lag for levels sten. Sådan der. Nu har jeg så arbejdet med de her to separate områder af billedet. Og for at arbejde med billedet som en helhed, så kan jeg også lige gå ind og lave et nyt levelslag. Og her går jeg lige op og giver vores highlights et lille træk i nedadgående retning for at gøre det hele lidt lysere. Og vores midtones, ja, den kan jeg jo trække lidt opad for at give hele billedet lidt mere kontrast. Og jeg trækker lige vores highlights en lille smule længere ned her omkring. Ser lige, om det har gjort noget godt for billedet. Det synes jeg, det har. Billedet er blevet lidt lysere, og vi har stadig nogle detaljer heroppe. I hvert fald har vi fået nogle flere detaljer frem her, men vi har mistet en lille smule heroppe. Dem kan jeg lige hurtigt få frem igen ved at gå ind og trykke på vores layermask, og så med en sort pensel, stor pensel med lav hårdhed, kan jeg lige male over her i de her områder, som jeg gerne vil faktisk have til at være lidt mørk i det. Og hvis det er jo lidt for meget,
så kan du se, at herop i vores lille panel, her kunne man vælge mellem den her levels-funktion, som vi netop har justeret ved, og herovre i den her firkant med cirkel i, det er altså vores layermaske. Og hvis jeg synes, at det her sorte, jeg lige har malet ind over skyerne, det gjorde det lidt for mørkt, så kan jeg jo bare tage densiteten en lille smule ned, så bliver det en lille smule lysere. Så på den måde kan man finjustere hver enkelt lille knap, som man går ind og skruer på. Og jeg synes, sådan her ser det godt ud. Det her layer kalder jeg lige levels hele billedet. Sådan. Og hvordan så det ud uden den her effekt? Det så sådan her ud. Altså det giver lige billedet en lille smule ekstra. En anden ting man kan gå ind og lege med, det er et nyt layer. Og her kan vi se på Hue Saturation. For eksempel hvis man havde nogle bestemte farver, man enten gerne ville eliminere fra billedet, eller give lidt mere farvemætning. For eksempel hvis man havde de her grønne alger hernede, så kunne jeg gå op og vælge den her hånd, så jeg selektivt kan gå ind og vælge en color range. Og her klikkede jeg på algerne, og så kan jeg se, at der kommer også nogle små markeringer frem i det gul-grønlige område. Og det er så fordi, vi har valgt de gul-grønlige farver. Så hvis jeg skruer saturation helt ned, så kan du se, at billedet mister de her gul-grønlige farver. Og det ser egentlig meget godt ud. Hvis jeg skruer saturation helt ned, det giver sådan et lidt dystert dramatisk landskab. Fordi vi har stadig de blå farver, men de her grønlige nuancer, de er så væk. Omvendt kan man jo også gå ind og booste de her farver. Det ser ikke helt så godt ud. I stedet for at gå op og ændre på mætningen, så kan man jo også gøre dem lidt lysere. For eksempel hvis jeg trækker den lidt i en lysere retning, så er det også ligesom, at de mister noget af deres farvemætning, men de lyser lidt mere op. Samlet set har vi altså skruet lidt ned for farvemætningen for de gul-grønlige farver, og skruet op for deres lightness, altså fået dem lyst lidt mere op. Og hvis vi skal se, hvad for en effekt det her har haft, så klikker jeg lige øjet fra og til. Og jeg synes egentlig, det her det giver efter min mening et lidt mere dramatisk og flot landskab, end hvis jeg havde det slået til. Det her det er lidt for gult og varmt i det. Det her det er sådan lidt mere køligt, melankolsk landskab. Og igen, hvis du synes effekten har været for stor, så kan du altid ændre på opaciteten heroppe. Så lad os sige 80%. Det giver sådan en god, middelmodig effekt. En anden ting, hvor man også kan gå ind og justere på de her farver, det er jo ved at lave et layer med Vibrance. Og her er der igen sådan en farvemætning, som man kan justere på. Her gælder det altså alle farver versus den her anden Hue Saturation, som vi havde hernede. Der kunne man gå ind selektivt og justere farverne. Så i layeret hernede med Hue Saturation, der havde vi noget mere kontrol over, hvad vi ville justere. Men jeg kan godt lide den her Vibrance Slider, fordi man let kan gå ind ved at justere på Vibrance, så kan du give billedet sådan lidt mere spark, og med Saturation kan du skrue lidt ned på farvemætningen. Og ved at køre Vibrance lidt op og farvemætningen ned, så får du tit sådan en god dramatisk effekt, som jeg ofte bruger på landskabsbilleder. Du kan lige se, hvad det har gjort ved billedet. Det har egentlig ikke gjort det store ved billedet. Man kan også prøve at trække dem modsat vej, så skrue saturation lidt op på, lad os sige, en 25 stykker. Det ser ikke særlig godt ud, men hvis vi trækker Vibrance lidt ned, så har vi igen sådan en modsat rettet effekt, som også giver de her lidt dramatiske billeder. Og jeg kan lige se, om effekten har gjort noget godt for billedet. Det har den måske. Jeg kan egentlig meget godt lide de her lidt udvaskede farver. Men jeg synes her, hvor jeg har de gule farver med i billedet. Så igen, og hvis effekten er lidt for stor efter din mening, så kan du altid justere opaciteten en lille smule. Så jeg kan ikke rigtig blive enig med mig selv i, hvad det er, jeg synes, der er godt her. Så jeg skruer opaciteten ned på en 70%. Det sidste, jeg vil gøre, det er at lave sådan en vignette-effekt. Det er sådan en lidt en udvasket sort ramme omkring billedet, og jeg vil vise dig lige om lidt, hvad jeg mener. For at kunne gøre det, så skal vi lige lave et layer, som består af alle de her underliggende layers, altså sammenfattet. Så jeg trykker på det øverste layer her, og så holder jeg Alt-tasten,
Control, Shift og E-tasten ned samtidig. Og så dannes der sådan et nyt lag her. Og det kalder jeg så vignette. Og for at få vignette-effekten frem, så går jeg op i filtermenuen. Og her har jeg så en mulighed, som hedder Lens Correction. Og det er så en funktion, som man kan bruge til at korrigere sit billede med, afhængig af, hvilken linse man har taget kameraet med. Og der kan man gå ind og fjerne nogle af de her forvrængninger ved at tilvælge nogle af de her funktioner under Auto Correction. Men det er slet ikke det, jeg vil opnå med den her funktion. Jeg vil gå ind i Custom, og så er der de her sliders hernede. Her står der Vignette, og så står der Amount og Midpoint. Vignetten, det er så den her lille ramme, som jeg snakkede om. Hvis jeg trækker den ned mod darken, så får jeg sådan en mørk ramme rundt om billedet. Og hvis jeg trækker den op mod lighten, så får jeg en lys ramme om billedet. Lad os lige trække den helt ned under darken, for at vise, hvad midpoint slideren den gør. Den bestemmer, hvor langt ud til kanten, eller hvor langt ind i billedet, den her vignette skal gå. Nu trækker den lige helt til højre, så kan du se forskellen. Ja, hvor vil jeg have vores vignette henne? Måske her omkring. Og så vil jeg ikke have nær så meget dark i vores vignette, så jeg trækker lige den her lidt op, og måske vores midpoint slider lidt ned. Og så trykker jeg OK. Og lad os se, hvad effekten har gjort på billedet. Jeg trykker øjet fra. Og her kan du se, at vi har den her lille ramme omkring billedet, og jeg synes egentlig, det ser meget godt ud. Hvis nu du synes, at du har fået lidt for meget vignette på billedet, jamen så igen, gå ind og justere det med din opacitetsslider. Sådan 83% er vist meget fint. Og hvis du synes, at jeg vil egentlig gerne have lidt vignette heroppe allerøverst i billedet, hvor jeg har de her meget, meget lyse skyer, så kan du jo give den lidt ekstra med dit gradient-værktøj. For at gøre det, så laver jeg lige et nyt lag hernede først. Det kalder jeg gradient. Og så klikker jeg på gradientværktøjet herover, og jeg har valgt den sorte farve, og så trækker jeg lige en lille gradient hernede af. Og nu bliver det jo meget, meget mørkt heroppe, men det går jeg bare ind og finjusterer med vores opacitet. Så det er nøjagtigt, som jeg vil have det. Det behøver ikke være særlig meget, bare en lille anelse, sådan 23%. Lad os se forskellen. Det gjorde bare lige, at vores skyer heroppe allerøverst blev lidt mørkere. Måske endda det er jo lidt for meget. Lad os tage den ned til 14%. Sådan der. Nu kan jeg gå tilbage og se, hvordan vores oprindelige billede så ud, ved at holde Alt-knappen inde og trykke på øjet på vores baggrundslag. Vi er så gået fra at have det her lidt flade motiv med en udvasket himmel og mørke sten i forgrunden, til at få det her dramatiske landskab, hvor vi rigtig kan se detaljerne i stenene, men også en masse detaljer heroppe i de dramatiske skyer, som nærmest ligner sådan nogle tordenskyer. Og på den måde kan man virkelig dramatisere et ellers lidt flat og kedeligt landskabsbillede. Det aller sidste, du skal gøre ved det, inden du printer dit billede, det er at gå ind og lægge noget skarphed ind over billedet. Og det har vi jo gennemgået i video nummer 19, så det vil jeg ikke gøre her. I næste afsnit vil vi tage fat i et bryllupsbillede, og her kommer vi virkelig til at runde en hel masse forskellige værktøjer for at optimere det her bryllupsbillede. Og vi skal både ind og lege med kontraster og retuschere og meget mere, så det bliver rigtig spændende. Så jeg vil bare sige tak for i dag, og på gensyn i næste afsnit. Hej.